Amadeo Giorgis fænomenologiske metode indeholder 4 trin, og jeg vil her præsentere trin 2 og 3, da de danner udgangspunkt for analysen af denne synopsis empiriske grundlag. Metodens trin 2 handler om, at man på baggrund af sit materiale udvælger meningsenheder, som er relevante for det, man vil undersøge, og trin 3 er selve analysen af disse meningsenheder. Giorgi er meget tydelig i forhold til at betragte disse meningsenheder som kontekstladede, og han er særlig optaget af, hvordan både undersøger og eksperimentator dels er en del af konteksten, og dels konstituerer kontekster, blandt andet i udvælgelsen af relevante meningsenheder. Det er den her kontekstopmærksomhed, som sammen med det didaktiske designs udgangspunkt i en fænomenologisk inspireret litteraturpædagogik, der gør metoden relevant i nærværende sammenhæng. Forældre og børn skulle give analoge fortællinger liv ved hjælp af digitale billedmedier og derigennem skabe værdi for sig selv og andre. Vi forestiller os at afprøve noget ala det her. Men hvordan må det gik? Der var børnefamilier til stede, men børnene var meget mindre end vores målgruppe, som var familier med børn fra 5 år op efter. De fleste var kun 2 til 3 år. Forældrene var svære at aktivere i forhold til projektet, så det var primært os, der lavede fortællinger med deres børn. Kun en enkelt far lavede en arver med sin 2-årige datter. Børnebibliotekets fysiske rum indeholdt mange artefakter, som tydeligvis repræsenterede bestemte handlinger og aktiviteter for familierne. Der var en storskærm, som viste flotte billeder af blandt andet havdyr. Der var et bord med magnetlegetøj, så man kunne bygge alverdens ting af. Og vores lille workshop blev placeret i et tilstødende rum i åben forbindelse med resten af børneafdelingen. Og så var der de store Lego-klodser. Det var meget tydeligt, at for mange familier var de store Lego-klodser en væsentlig og vigtig del af deres biblioteksbesøg. Flere børn svarede faktisk nej, når vi spurgte, om de ville være med til at lege med os, hvorefter de styrede direkte mod Lego-klodserne. Vi havde vanskeligt ved at engagere de voksne i vores aktiviteter. Måske fordi de havde et bestemt formål med formiddagens besøg på biblioteket, og derfor ikke havde plads til noget nyt. Eller måske fordi de ikke kendte den Aurasma-app, vi brugte, og det hele virkede lidt for besværligt at skulle sætte sig ind i en lørdag formiddag, hvor man også har andet for. Det kunne se ud, som om vores design simpelthen har distanceret sig for meget fra børnefamiliernes vanlige mediebrug, selvom hensigten var en helt anden. En anden og meget uventet kontekstmarkør blev den skål med klementiner, som vi havde medbragt til deltagerne. Som sagt var børnene markant yngre end vores målgruppe, og vores didaktiske design fangede simpelthen ikke deres opmærksomhed. Selvom intet rigtigt forløb, som vi havde forestillet os, så oplevede vi dog eksempler på forældre og børn, som deltog ligeværdigt i en fortællende aktivitet. Drengen her er 8 år og er sammen med sin far dybt optaget af en fortælling om det gode og det onde. Og så flyver de ind i det onde space, hvor de er onde. Er de onde i gang med noget ondt så? Ja. Vi havde altså vanskeligt ved at engagere brugerne i vores didaktiske setup. Det skyldtes dels, at børnene var lidt for små, dels at vores medievalg præsenterede sig som for avanceret til den kontekst, der hedder lørdag formiddag med ungerne på biblioteket, og dels at børneafdelingen som fysisk rum konstituerede nogle bestemte vaner og aktiviteter for familierne. Men vi så eksempler, som måske kan danne udgangspunkt for nye didaktiske designs, der vil kunne understøtte entreprenørielle fællesskaber mellem brugerne.